Jeg klipper ikke. Med den nye hæksaks får alle grene væk. Godt. Kæft mand, vi er oppe på den, tror jeg. Det må godt. Vi kører. Nej, vent lige. Jeg skal lige zoome ud. Ja. Og værsgo. Den nye boksepude fra Meat Enterprise er ude nu. 3,99. Den er bare god. Ja, man lige kassen det der. Ja, fuck det er godt. Ja. De nye træer fra Meat Enterprise. Bedre end alt andet. Andy. Okay. Det var Meat Enterprise repstige. Bedre end alt andet. Klar. Ja, jeg er klar. Meat Enterprise æble. Bedre end alt andet. Meat Enterprise fly. Bedre end alt andet. Så kører den. Meat Enterprise radio. Bedre end alt andet. Kan vi også få noget musik? Så, jo. Vi filmer. Var det fodbolden? Nej, det var målet. Meat Enterprise. Fodboldmål. Bedre end alt andet. Og jeg rammer hver gang. Sæt den op. Du ramte ikke, hva'? Det ved jeg ikke. Hvis du har lyst til at tage det om, så... Du optager nu. Ja. Jamen, ja, altså. Nej. Rolig. Kør. Meat Enterprise. Tørrestativ. Ja. Nej, okay, jeg tager den lige op. Okay. Meat Enterprise tørrestativ. Bedre end alt andet. Men det gjorde ondt i fingrene. Nå, så var det pludselig ikke så Meat Enterprise-agtigt mere, hva'? Det er sgu lige meget, mand. Ja, whatever. Det ser den ikke. Vi optager. Ja? Ja. Okay. Meat Enterprise, du. Renere end alt andet.